Yoga, Meeresgröße oder nach der Basisbank. Du siehst, wie das spannend ist. Wie geht es denn? Finanz hat für die Basisbank. Og sammenlægningen af de to virksomheder skaber et stærkt tilbud til kunder, der ønsker enkelte produkter. Den er her ikke, der sidder i. Hvad gør man så? Hvad sætter os her?